Bier har det rigtig svært i Europa i dag. De består af alle vores blomster og planter, men de kan ikke længere overleve uden at nogle mennesker der passer på dem. Derfor har vi brug for flere biavlere og flere, som sætter pris på den arbejde, de gør i byen. Det er noget, vi gør i Bybi. Vi vil skabe en bæredygtig byhonningindustri, som på den ene side hjælper mennesker på kanten af arbejdsmarkedet ved at komme i gang, og på den anden side kan også bringe København i nær kontakt med byens natur. Vi skaber roller for mennesker, som er ensomme, isoleret eller arbejdsløse i honningproduktionen og biavl. Vi samler de forskellige sociale og organisatoriske lag i byen med virksomheder, sociale projekter og kommunen. Vi involverer langtidsledige i at sælge honning med vores honningpusher-projekt. De tager ud til virksomheder og sælger i kantinerne. På engelsk taler vi meget om prosperity, en slags rigdom, som indeholder både den sociale og miljømæssige aspekter af en god liv og en god byliv. Og til sidst, vi gør noget, som er gratis til kommunen. Vi gør det som selvstændige organisationer uden offentlig støtte til drift. Og det er noget, vi mener kan virkelig få byen til at summe og leve. Gladfonden er en vækstfokuseret virksomhed, som rummer en lang række forskellige virksomheder. De fleste kender os nok helt fra starten tilbage til 99, hvor vi jo etablerede TV Glad, verdens første tv-station for og med mennesker med funktionsnedsættelse. Vi startede som sagt med TV Glad, og siden så kom der Radio Glad på, og Glad Animation, og Glad Production, Glad Teater, som i dag består af både en skuespillerskole, men også af en teatertrup, der turnerer rundt og laver pragtfulde forestillinger. Så har vi Glad Design, og Glad Design laver forskellige grafiske løsninger på print og digitalt, og vi laver rumudsmykninger, tekstiler og identiteter og forskellige ting og sager. Og glad mad er også et af de vækstområder, som det går rigtig godt for tiden. Uddannelse er grundlæggende for alle de aktiviteter og indsatsområder, vi har, så derfor har vi selvfølgelig vores egen fagskole, der uddanner vores personale til de forskellige virksomheder. Vi tror på, at forskellighed er en styrke, der kan bidrage til et bedre liv. I Gladfonden har vi et mantra. Det er meget enkelt. Alle kan noget. Hus Forbi er et fantastisk projekt. Hovedessensen i det er, at det er sælgerne, der ejer avisen. Det er en forening, der ejer avisen. Og at sælgerne hver især oplever, at det er deres projekt, det er deres avis. Vi har jo ikke noget decideret overskud, der bliver delt ud, andet end det, der bliver delt ud til sælgerne. Alle sælgere får jo både sommertøj og vintertøj, så de ud over det har tøj generelt, og mange af dem ikke har. Og den anden del af det, det er så, at vi jo også er et nyhedsmedie, hvor vi prøver at påvirke den socialpolitiske udvikling ved at sælge 80.000 eksemplarer om måneden efterhånden. Og det, der er vigtigt sådan set, det er, at det overskud, der må være, går til hjælp til sælgerne, og det går til nye projekter. Og der er jo ikke nogen, der profiterer af det her andet end de sælgere, der er med i det. Et godt eksempel på, hvad Hus Forbi er for et projekt og idégrundlaget i det, det er, at en grønlænder, som havde ligget og rullet rundt på gaden i mange år, var blevet sælger, og som var kommet på avisen bare på bagsiden som månedens sælger. Det var han så stolt af, så han godt ville have billeder sendt hjem til Grønland, så hans familie og venner kunne se, at nu var han ikke bare hjemløs, nu var han sælger. Og det siger for mig meget om, hvad projektet egentlig primært går på. Logik & Co. er et byggefirma, som er startet i starten af 00'erne, hvor vi var en masse bygningshåndværkere, der havde en idé om, at vi godt kunne tænke os at prøve at gøre tingene anderledes. Så vi er et medarbejderejet byggefirma med fondsejer som fællesnævner. Da vi kunne, så tænkte vi, hey, vi er dygtige til det at bygge og sådan nogle ting, og vi havde lyst til at tage en masse lærlinge ind, og er i dag kendt for at være en af de firmaer, der tager flest lærlinge. Vi tager rigtig mange lærlinge, dem der står bagerst i køen, dem som normalt ikke får en plads. Det er meget folk med indvandrerbaggrund og kvinder og folk med andre ting. De store, stærke danske mænd skal nok komme frem i køen, så dem har vi selvfølgelig også nogle af, men vi prøver at variere det meget. Vi er meget kendt for at være deltager aktiv i vores lokalmiljø, som er Nørrebro. Det her, vi er født og opvokset som firma og som mennesker, og derfor så afspejler vi også det multikulturelle samfund, som vi har på Nørrebro. Vi bliver tit kaldt socialøkonomisk, det har vi aldrig selv brugt om os selv. Vi er et entreprenørfirma, vi påtager os entreprenørfirma på lige vilkår med alle mulige andre. Vi har ikke nogen specialaftaler med nogen andre.
Men vi kan godt se, hvorfor vi er socialøkonomisk, fordi det for os betyder det solidarisk. Derfor har vi blandt andet ligeløn, og vi har vi har indflydelse på, hvad der sker med de penge, som vi tjener, når vi tjener nogle penge selvfølgelig. Så på den måde består det der socialøkonomi meget fra det der med at kunne reinvestere pengene i virksomheden, kunne dele lønninger og den slags lige, og også dele de fornøjelser, vi har lige. I Telehandelshuset der leverer vi Danmarks bedste telemarketingydelser, og det gør vi ved at uddanne og ansætte mennesker med synshandicap. Telehandelshuset er i vækst, og blandt andet i 2012 der fordoblede vi vores omsætning inden for telemarketing. Så vi har en forretningsplan, der gør, at vi gerne vil vækste med 3 gange så mange phoner i 2014. Vores kunder er en bred vifte af velrenommerede store organisationer, såsom Læger uden Grænser, Verdensnaturfonden, Julemærkefonden og en hel masse andre store organisationer, plus private erhvervsvirksomheder, som køber højkvalitets telemarketingydelser i Telehandelshuset. Det, der kendetegner mennesker med stærkt nedsat syn, det er, at ofte skulle leve med det vilkår at være synshandicappet. Der udvikler vi nogle af de andre sanser, vi lytter måske bedre, så vores phoner er fantastisk dygtige på telefonen til at være nærværende, til at være indlevende og læser ikke op, men er der for dem, de taler med. Koblingen mellem virksomhed og uddannelse er, at de forstærker hinanden. Fra dag 1 er man i en erhvervsvirksomhed, og vores medarbejdere, som er på telefonen, er rollemodeller og trænere for de nye, der kommer ind. Så det er der, vi får 2 og 2 til at blive 5. Nogle gange bliver jeg spurgt, om det ville være nemmere bare at drive en almindelig telemarketingvirksomhed, men det tænker jeg ikke giver mening. Samarbejdet med vores dejlige kolleger her og de resultater, vi får, samarbejdet med vores gode kunder, som er begejstrede for os, gør, at det giver rigtig god mening.